Det vi ser her, det er en Adria Adora 563 PT 2014 model. Igen med lækre nye detaljer udvendigt. Og nyt interiør indvendigt. Og plads til den helt store familie. Vi prøver at gå indenfor. Det er luksusafdelingen her. Det er absolut en rigtig lækker luksusvogn for børnefamilien. Der er kædet lidt for detaljerne. Prøv at åbne skabet. Det man kalder en fransk seng. Det er en fransk seng, som det hedder på campingsprog. Ja. Og man har elevation på sengen også, manuel elevation. Helt så man har mulighed for at trække ryggen op. Og i midten har vi det, vi kalder en rundsædegruppe. Og her er altså minimum plads til 5 personer. Og det passer også til antal faste senge. Dejligt køkken. Friske nye farver på bordpladerne. Og der er 3 blus. Som det gør det lyst. Den her er også 3 blus på. Der var ikke 3 blus, der var kun 2. Nej, der har man 3 blus her, ja. Ej, hvor smart. Og man har afløb. Et ekstra stort gasplus. Et stort gasplus, der er plads til den store pande. Og afløb af alle kogeblus, som man bare kan vaske af, og så lader det rende ned i afløbet. Ja. Stor familie. Har man også brug for et stort køleskab. Det ser vi den her vogn. Og vi har så yderligere stor fryser. Ja. Stort rum. Og 3 køjer. Så har vi 3 køjer. Og den nederste er monteret med en serviceklap, så man kan få varer ud og ind indenfor, udefra og så ind i køjen. Hvis man ikke bruger den pladsen. Hvis man ikke bruger den, eller hvis man skal bruge den til opmaksimering under farten. Smart. Så det er meget praktisk. Til så har vi det utrolig lækre badeværelse. Med brusekabinen. Plads til brus. Der er lige plads til fotografen. Udover et lækkert toilet, så har man en helt speciel håndvask, som ikke fylder noget, men er lige ved hånden. Ja.